Har været psykolog, og det hjælper ikke. Jeg har det her så meget på bånd. Så vil du gerne sige til verden. Sig det til verden for helvede. Det kommer på MySpace der. Sig det til verden. Så vil jeg meget gerne fortælle verden, at i løbet af hele 2006 havde jeg en smuk teori, der hed 80-20. Jeg vil meget gerne indrømme, at jeg har taget fejl. Verden, jeg har taget fejl. Den er snarere 90-10. Jeg er ked af det. Men jeg håber, I kan tilgive mig alligevel. Jeg elsker jer alle sammen. Bortset fra, at jeg er 90%! Du er 90%. Nej, jeg er 90%. Kører du ikke efter? Jeg er 90%. Kan vi ikke edit det her? Hvem er det, der er 90%? Altså, jeg er 10%. Torsten, han er mega meget 90%. Nej, jeg er jo 10%. Vældig. Hvad er det, de vil? Hvad gør de? Jeg tror, det skal filmes, lad mig se det. Hvad er det, de gør? Ja, de viser, hvordan de sidder på toilettet, når de laver pølser. Når de laver pølser? De viser, hvordan de laver pølser.